Cigarra TV. Diversão, cultura e arte para você. Música, café e radiola. Exibição número 8. Far Sofia og vikingerne. Pai de 4 filhos e dos vikings. Familien først, familien størst. Ja, hør lige. Familien først. Familien størst. Familien først. Familien størst. Familien først. Familien størst. Familien først. Familien først. Familien størst. Ja, familien svigter ikke, og det er der intet, der kan stikke. Familien først. Familien størst. Det er jo os, vi virkelig kender. Vi er hinandens bedste venner. Helt alene bliver man trist og ene, som et træ med grene uden blade på. Og er man flere, kan man klare mere. Og der inviterer andre udefra. Sammen holder stammen, hvor det træ, vi går på sammen. Og familien er rammen om det sammen, og det er. Vi siger hej til hele verden, og så vidt vi ved, så er den fuld af skønne, søde mennesker, vi gerne vil kende. Men det er i sidste ende i familien, vi virkelig hører til. Ved man, hvor man kommer fra, og hvor man hører til? Er det meget nemmere at nå alt det, man vil? Ved man, hvem man holder af, og hvem der holder ved? Er man godt klædt på til ny venskabelighed? For helt alene bliver man trist og ene som et træ med grene uden blade på. Er man flere, kan man klare mere og tør invitere andre udefra. Sammen holder stammen, hvor det træ, vi går på sammen. Og familien er rammen om det sammen, og vi har. Vi siger hej til hele verden, og så vidt vi ved, så er den fuld af skønne, søde mennesker, vi gerne vil kende. Sammen holder stammen, hvor det træ, vi går på sammen. Og familien er rammen om det sammen, og vi har. Vi siger hej til hele verden, og så vidt vi ved, så er den fuld af skønne, søde mennesker, vi gerne vil kende. Det er i sidste ende i familien, vi virkelig hører til. Familien først, familien størst, familien øst, familien vest.